Goddag alle sammen, det er mig, der har fået lov til. Så tror jeg lige, vi går væk. Det er som sagt mig, der har fået lov til at introducere den her film. Og den er simpelthen lavet af Thea, af Kit, af Clara og Amalie. Og det er en kort film, som sagt, og den her typisk mand, og det er typisk mand. Og teen, det er Earl Grey, bare så I ved det. Hej hej. Oh my god, Bebse, nu skal du høre her. Mor, hun skal lige støvsuge, ikke? Time out. Hold position. Oh my god, who are you? Jeg er selv for at dræbe dig. Ja, det ved du godt, man ikke må. Nu synes jeg, vi to skal slutte over en kafé, ikke? Hvad rører vi sagde? Bruger du sukker? Ej, det gør du sikkert ikke, for du er så svag. Søg er du. Vil du høre noget spændende? Ved du hvad? Min mand, han har forladt mig. Ja, det har han. Han har forladt mig. Og nu når vi snakker om kærlighed. Er du single? Hva? Er du det? Jeg er kommet for at dræbe dig, og ikke for at drikke te. Ej, det kan du da ikke med den her snor, hva? Jeg skal da lige finde dig om dit liv, det hva? Hvad var den sag? Så, hvad var det, du sagde? Jeg er kommet for at dræbe dig, du skal dø nu. Nej, det må man da ikke. Det står om syvende bud i kirkebogen. Jeg er kommet for at dræbe dig nu. Nej, kan du se at komme ud af mit hus? Her, kom med baby. Kom ud af mit hus. Kan du så se at komme ud? Jeg vil ikke have nogen her. Jo, man, lad os tage til den der PFL-fest. Ja, så kætter jeg ikke må, Jeg vil man. se den, man. Gør det for Jeg var også med, jeg må ikke.